simpelthen en fantastisk dag til at optage noget Pixelmon jeg er stadigvæk en snotvalp øh, eller, ja, whatever øh, jeg er stadig lidt forkølet lidt snottet, så hvis jeg lyder lidt anderledes eller nyser eller et eller andet så undskylder jeg øh, det er mit fejl, yes øh, men øh, ved hvad, vi er tilbage og øh, vi er tilbage fra vores ferie og så videre. hvis I ikke har set videoen i går så øh, er jeg kommet hjem fra min ferie i Italien, det var super hyggeligt øh, men ved hvad? Hvis vi kan få 30 likes på den her video, og så en masse kommentarer om jeres forventninger til øh, Pixelmon Sæson 2. Øh, og selvfølgelig også husk at abonnere, det er super, super, super vigtigt. Øh, men hvis I kan skrive jeres forventninger øh, ned i kommentarfeltet til Sæson 2, jamen så har I en chance for at poppe op øh, i næste video. Skal vi ikke aftale det? Jo, lad os gøre det. Gå ned og like, skriv kommentar, og så øh, har I altså en chance for at poppe op. Men ved I hvad? Jeg har altså hørt noget. Jeg har hørt, at øh, øh, Mumse Maja, jeg ved ikke lige, hvorfor han har skiftet navn, men Speed han simpelthen har øh, givet mig en lille bitte øh, gave banana og mose og Maja, simpelthen. Øh, og så har jeg også selvfølgelig også en masse gaver her i, som jeg ikke har tjekket i lang tid. I har altså været super, super, super aktiv, og det er simpelthen super fantastisk, at der er så mange af jer, der egentlig bare vil have fred og hjælpe hinanden og sådan lidt. Der kom endnu flere af sådan nogle gule til alle og, og sådan lidt. Øh, Magnus Holmgren, øh, det Holm, Whatever. Undskyld, hvis jeg udtaler dit navn forkert. Øhm, han har simpelthen også lige været i gang med at sætte en masse op. Vi har simpelthen Security Pikachu, der er lige joint der, uh, som ifølge mig er et nyt ansigt. Jeg ved jo ikke, om det er en. faktisk er en ny, men whatever. Lad os lade være med at trække mere. Lad os se, hvad der er. Wow, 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 wow. Er det ikke den, vi skal bruge til Arceus? Wow, okay. Så dragehoveder, yes, check. Øh, uh, Elytra. Åh, oh, de stakker ikke. Oh my god. Efficiency, what, okay Sindssyg pickaxe, en masse knapper, okay Det kan vi altså bruge til vores øh, dark gem. Øh, med. Øh, hvad skal vi gøre her, okay øh, nu, nu er jeg ikke lige den, der kommer til at bruge øh, Hvad hedder det, Elytras. Så dem smider vi altså lige ind her øh, Men tusind tak for dem alligevel, det betyder sindssygt meget øh, Og så det vi gør her, det er at vi tager og vi skal også lige læse dem her. Vi tager de her to pickaxes øh, væk med den kylling der. Øh, perler også væk med dem. Øh, vi tager den her pickaxe også. Øh, og vi skulle have de her iron base, så løber vi lige hurtigt ind øh, og fylder dem op der, hvor de lige hører til. Øh, jeg har glemt at slukke lys. Jeg har lavet lyset slå, stå tændt i al den tid, jeg har været væk. God it man. Okay, whatever. Øh, de hører til her. Og der er selvfølgelig også lige en lille smule knapper. Skide godt. Okay, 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 okay. Jamen, så skal vi bare lige tilbage. Kan vi ikke sætte de der dragerhoveder et sted? Øh, uh, jeg tog kyllingen op igen. God damn it. Okay, perlerne. Samler jeg dem op? Nej. okay. Hvor er de hen? Måske de glitchede. Okay, jeg er glitchet. To sekunder. Sådan der. Det er jo hvad der kan ske. Sådan der. Nu sætter vi de her to dragerhoveder her, fordi hvorfor ikke? Uh, de kan jo godt stå der, tænker jeg. Uh, lad os kaste dem her ud. Så lad os lige spørge uh, Pikachu, hvad han egentlig vil her. Okay, vi har det her Til Foxy fra Banana12345. Tillykke med uh, gaven fra mig og Mumsmeyer, aka Need Your Speed. Uh, ses. Tusind tak for det, Banana. Lad os lige flække den her. Sådan. Det betyder rigtig meget. Og hvad er der så i den anden mail? Hvad har vi her? Her er en lille velkomst hjemgave. Øh, håber det er okay. Det er fra mig og Banana. Vi har klemt det, så folk ikke kan gå rundt og tage det. Skide godt. Du kan bare overklemme. Jamen, det gør jeg også. Okay. Super. Jamen, tusind tak for. Jeg kan godt smide mod ud nu, fordi nu... God jeg er glitchet igen. Kan vi... Åh. Oh. Er det en måde at komme udenom det der glitching Fis på. I don't know, man. Ej, nu, nu er jeg glitched. Okay, to sekunder. Heldigvis skulle alt det helst gerne være fixet i øh, sæson 2. Øh, det er i hvert fald sådan, jeg har testet det indtil videre. Øh, så, ja, der er mange bug fixes øh, og fejlfindings øh, i sæson 2. Godt så. Og så skal vi simpelthen bare lige videre her. Fordi at, øh, yes, vi har det her. Fløjte. Og vi har en porygon Lige her. Og så noget Dark Gem. Og for at snakke om den her Master Ball. Det var simpelthen øh, Svend ML, der gav mig den. Fordi han synes, at jeg var awesome. Øh, så øh, yes. Den har jeg simpelthen givet mig. Og det betyder selvfølgelig super, super, super meget. Øh, nu har vi simpelthen to Master Balls. Og det er simpelthen, det er simpelthen fantastisk. Øh, så det er jo lækker Det er super. Øh, lad os smide de her spanden ind her. Og prøve at se, vi har Elytras over det hele. Øh, så ja, det... Det er ikke fordi, at det er super, super nødvendigt. Men i hvert fald, lad os, øh, lad os lige gå ind her. Og lad os smide de her elytres ind. Sådan der. Vi har altså en fløjt her. Og så nogle dark gems. Så nu tænker jeg godt, at jeg kan nedrive det her. Øh, vi har vores økse her. Sådan her. På Bummelum, hvor er claim? Det er lige her. Så kan vi godt skrive delete claim. Sådan der. Alright. Skidegodt. Skide godt, skide godt, skide godt. Lad os lige smide de her kister væk, fordi dem får vi nok heller ikke lige brug for. Øh, sådan er Vi har altså fået nogle rigtig sindssyge pickaxes her. Og jeg troede min, der var god. Men ved du hvad, det der det er bare en opgradering, er det ikke? Jo, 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 det er en opgradering. Det er en kæmpe opgradering. Okay, ved du hvad? Tusind tak for det, min ven. Tusind tak for det. Det betyder stille meget. I hvert fald, øh, nu har vi da noget andet at give os til. Øh, vi har det her Porygon her Hvis vi lige... Pory... Por her Så vi skal simpelthen bare mixe den sammen Kan vi så få en Porygon eller hvad? Jeg, jeg, jeg har ikke styr på det Så øh, lad, os lige, lad os lige prøve Øh Porygon der øh, Er der lige meget hvordan den vender og drejer? Det er det, okay Hov, jamen hej min ven Hold da op. Okay, du har da godt nok en interessant lyd. Ved du hvad? Lad os gøre sådan her. Bum. Og så lad os simpelthen lige banke dig. Så, så snart man crafter den, jamen, så rører den altså ud og i kamp. Kan vi zoome ind her? Den falder ud. God Lad os bare bruge endnu en pokeball her. Sådan der. Pori Ja, det er selvfølgelig fint. Det er selvfølgelig fint. Ved du hvad? Du er ikke særlig meget for at komme i en pokeball. Så lad os simpelthen prøve med en ultraball. Hvad du hvad, du nægter simpelthen at komme i den ball der. Altså, come on. Du har... Hvor, hvad er catch -raten? Kan vi ikke... Wiki... Øh... Uh, Wiki... Øh... Uh, Porygon... Catch. 17. Okay, wow. Så den er lige så lav catch-rate som en legendary. Helt ærlig, mand. <laughs> Helt ærlig. Come on. Um, eller, den er tæt på. Den er lige så lige så nem faktisk at fange som en Mew. Og Mew, den er altså bare broken. Så uh, yes. Ved du hvad, vi fik den. Skide godt, den er simpelthen i vores PC nu. Den er jo ikke legendary, er den? Jeg har i hvert fald aldrig set den som legendary. Så det er jo uh, det er jo interessant. En zombie Gyarados har vi også fået engang. gang. Uh, jeg ved ikke, om jeg har vist det. Men uh, den er selvfølgelig super fed. Lama. Nå, men... Men... Fordi vi har fået den her fløjte her Så behøver vi jo ikke engang at samle hver eneste plade der er Holy Jamen Så kan vi jo sådan set fange os i os nu Hvis det er det vi har lyst til Det tænker jeg faktisk vi gør Det tænker jeg faktisk vi gør Så hvis vi lige hurtigt tager oh, er lige Hvis vi lige hurtigt tager til sporen Hvor der selvfølgelig også lige er sket noget her Damn man Øhm Ja der er, der er simpelthen kommet den her øh, kæmpe klokke klokketårn her op af øh, Lad os lige tage stien I stedet for at være dumme Og så bare øh, gå her Der er simpelthen kommet det her kæmpe klokketårn op øh, Simpelthen det her kæmpe klokketårn op fra jorden øh, Hvilket jo selvfølgelig er super super fedt Men hvad det bruges til og så videre, Det er der sgu ikke nogen der ved endnu Man kan udforske det Men der er ikke rigtig noget øh, Der er ikke rigtig noget at se så det er jo sådan lidt. Uh... Ja. Der, der, er, der er ikke andet end et kæmpe klokketårn. I hvert fald lige nu. Hvem der laver noget, eller hvad der sker, det ved jeg ikke. Uh, lad os prøve at kravle lidt op af her. Lad os se, det er altså bare en masse klokketårn. Uh, hvilket er rimelig mystisk. Uh, hvorfor at det klokketårn bare sådan pludselig kommer op fra ingenting. Og bum, så kan man stå herop. Altså. Det er jo fedt nok, men øh, hvad, hvad der sker for det, det ved man ikke Det ved man altså ikke, men ved du hvad Lad os komme væk, lad os komme væk Det her klokketårn her, det er altså Kæmpe stort øhm, Og det står altså bare her Og det er bare kommet ud af ingenting Så det er selvfølgelig super Hvad der er dernede i adgang for heroes, der kommer i næste episode øh, Så ja, hvis I i forvejen har gået ned og liket, Subscribet Og skrevet jeres forventninger til sæson 2 Af Pixelmon serveren, jamen så skynder jeg jer ned og gør det, fordi så kan I poppe op i samme video, hvor jeg viser, hvad der er dernede. Og det kunne jo altså være super, super, super fedt. Øhm, nå ja, jeg har resetet mit, øh... Mit Minecraft, det er rigtigt. Øh, så jeg ved faktisk ikke lige præcis, hvor der er et time-space-alter. Det er måske lidt skidt. Øhm. Åh. Oh. Der var lidt lag. Der var lidt lag. Øh, det er jo, hvad der sker. Det er, hvad der sker. Okay, whatever. Øhm. Men tøveren, ja, den er jo konstant i udviklingen. Så <laughs> sådan security Pikachu. Det er lige præcis det, I skal. Lige præcis. Sådan. Okay. Ved hvad? Øhm, måske der er nogen her i chatten, der kan hjælpe mig. Øh, lad os prøve at skrive. Er der nogen af jer, der kan vise mig til et time space alter? Sådan der. Lad os lige prøve at spørge her i chatten. Åh, uh, Og oh. oh, nu kommer jeg lige til at åbne noget her. Og okay, vi er her. Uh, remove. Sådan er. Skide godt. Det er der simpelthen en, der kan. Okay, skide godt. Det er jo super lækkert. I viser vej. Sådan der. Lol har noget til mig. Hvad, hvad er det? Er det min ven? Nå, det er noget, du vil trade, eller hvad? Åh, oh, okay, øh, lad os lige hurtigt. Øh... en suikun. Er du sikker på det? Er du, er du, er du, er du sikker? Eller hvad mener du? Er du, er du helt sikker? Okay, du er sikker. Jamen tusind tak for den su det betyder sindssygt meget Sådan der, okay, øh, lad os lige hurtigt sætte den ind her Og så lad os komme videre, i programmet øh, Den skal byttes der, og den skal herned Så, nu er jeg klar Security Pikachu viser vej, -vis. og det er selvfølgelig super fedt Okay Skide godt Okay, jeg cutter simpelthen til når vi er kommet derover Security Pikachu, han vil simpelthen lige hjælpe mig øh, derovre derover, og det er selvfølgelig super, super, super fedt. Så kom vi her endelig. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Tusind tak for at vise mig herovre. Takker. Der. Øh, tusind tak for at vise mig herovre. Ved du hvad, jeg laver altså lige hurtigt et waypoint og siger, øh, hvad, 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 hvad? time space. Time space. Alter, og det skal selvfølgelig være fuldstændig rød. Vi får, vi får rød, Den er god. Sådan er. Okay. Skide godt. Vi tager simpelthen vores Master her. Fordi at Arceus er altså en del værd. Alrighty. Arceus den store. Okay. Sådan der. Jeg havde simpelthen glemt at man skulle højre klik lige ved siden af. Og prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Sådan. Der har vi den altså. Bagom. Okay. Ved du hvad? Arceus, du rører selvfølgelig lige ned i pengepungen. Sådan. Boom. Masterboard. Det er simpelthen det, vi bruger. Okay. Sådan der. Og det siger selvfølgelig 1, 2 og 3. Og boom. Arcius, Sådan. Skide godt. Og der er simpelthen en masse personer her, der simpelthen sidder og fejrer mig. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt til spawn Sådan er. Alright. skal lige forbi her. skal lige forbi her. Arceus du hører selvfølgelig til heromme. Øh, men lad os lige hurtigt erstatte dig her. Bum. Sådan. Skide godt. Vi har simpelthen Arsius lige her. Og det har pizzakongen selvfølgelig også. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Alrighty. Jamen, det er selvfø selvfølgelig super. Hey, du havde en electric, havde du ikke? Hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Det er simpelthen nice. Det er nice. Det er sindssygt nice. Så tusind tak, Neatspeed og Banana. Hvor er det fedt af jer. Det er simpelthen super. Uh, og ja, det sætter jeg selvfølgelig super meget pris på. I hvert fald, uh, vi fangt narsis. Vi har udforsket det der klokketårn, uh, hvad det går ud på. Vi har kigget på gaver som I har, kig I har sendt os, og sådan lidt forskelligt øh, hul om rejse. Men ved hvad? Tusind tak for, at I så med. Jeg håber selvfølgelig, at I den her video. Jeg er stadigvæk en valg, og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.